Skønhedsråd? Skønhedsidealer. Jamen, det kan også godt være sådan lidt for meget, fordi for eksempel i medierne og sådan noget, der er mange tynde mennesker og sådan noget, og der er mange, der sådan går efter det. Det er vel okay, at man har noget at stræbe efter, hvis det er det, man har lyst til. Man kan så diskutere, hvor vigtige de der skønhedsidealer er, hvor gode de så er. Altså, når man forventer kvinder meget, meget slanke, eller mænd er meget, meget muskuløse. Men skønhedsidealer er vel okay, tænker jeg. Altså, jeg synes, det er flot, hvis en kvinde har former, ikke? Altså, ikke sådan alt for tynd, jeg har former. Jeg synes hverken en kvinde skal være alt for tynd eller alt for hullet. Altså, hun må godt have lidt former. Det synes jeg er pænt. Altså, nu går det faktisk meget, meget offensivt spørgsmål at stille, ikke? Jeg vil godt have et projekt og sådan noget. It's not too thin, you know. Når man siger en ting, ikke? Jeg synes, at de grænser, der er blevet sat af sin modverden og så videre, det er for meget. Jeg synes, at alle kvinder har deres egen skønhed. Forstår du, hvad jeg mener? Alle har der noget at byde på og så videre. Og så er det forskelligt fra mennesker til mennesker. Man kan ikke sige, at hun har buttet, så er man det hun er tynd. Selvfølgelig, man kan godt tænke sådan, ja, hun er min type, fordi hun er buttet og så videre. Men altså ikke ligesom de der modeller. Det er unfair spørgsmål at stille. Det ved jeg ikke, jeg tror, det har lidt med selvtid at gøre, så man vil gerne ligne dem i medierne og se godt ud foran, foran folk. Ja. Jeg tror bare, det er en ny trend, at du skal bare se godt ud. Men altså, gør noget af dig selv. Det er vel bare noget, som ligger i folks DNA. Gerne vil være attraktivt, kan man sige. Why is it so important to look nice these days? I think it's just fun to take care of yourself, and I think everybody wants to look good, doesn't they? Yes. Altså, jeg skal ikke have pleje for at indrømme, at han godt vil se godt ud. Det tænker jeg meget på. Det ved jeg sgu ikke. Det har jeg ikke rigtig noget ord til. Det kan jeg ikke rigtig så meget til, kan sige det. Altså, når man siger en ting, ikke? Du skal også kunne holde ud med. Altså, når jeg sådan går efter fyre, så det er nok ikke kun fordi det udseender, der er sådan... Det har jeg også en vigtig rolle, men personligheden fylder mest. Lige meget hvor godt du ser ud, så er der altid personlighed. Personligheden nummer 1, godt nok videre. Hun har former. Altså hun er ikke bare tynd, og hun er heller ikke tyk, og så går hun op i sit udseende, men stadig er naturlig og bare sig selv. Mørkt hår, ja. Nævn ikke din person, nævn ikke din. Jeg har ikke sat mig en ideelle kvinde, fordi altså, man kan ikke, altså, så har man jo kun sat sig for én person, som hun kan forholde sig i. Eller hvad man siger, jeg synes, at er den mest attraktive med alle sammen. Altså, jeg kan heller ikke sige, at brunetter eller blondiner, eller hvad der lige er mest attraktivt for en. Det synes jeg ikke. My wife. Okay. I mean, if a woman has self-confidence and is happy with herself, she probably looks beautiful. Alt det modsatte af ham. Bare tag et billede. I think it's not perfect, you know, everybody's different, and if you have confidence and take care of yourself, you probably will be okay. Ja, det vil jeg nok. Okay. Ja, det vil jeg. Hvad? Jeg vil... Hvis jeg skulle vælge, så ville jeg godt have lavet større bryster. If you could get like a free like operation, you know, beauty operation for your body, would you do it? No. Nej, det er ikke godt. Altså, ikke i forhold til min krop, men måske sådan et eller andet i ansigtet eller sådan noget. Altså Botox? Måske, hvis jeg bliver velkommen. Ja.
Det ved jeg sgu ikke. Det er ikke tænkt. Det er ikke noget, jeg har tænkt på. Okay. Blå smuk eller hvad? Så skal man kun have det ene. Ja. Det er altså... Jeg står mellem vandet mellem sød og klog, ikke? Nu er jeg sød. Ja, tak, klog. Jeg er sød. Altså, det er vel det, som der er vigtigst for en, ikke? Altså, hvis man er venlig over for folk, så kommer man langt. Man vil helst være sød. Sød og klog. What do you most want to be? Smart or good looking or sweet? I think a good combination of all of those things would be perfect.